Smider skraldet ud. Smider skraldet ud. Ja. Containergraffiti. Folkets stemme. Ind med bobler. Ud med luft. Rundorme er også orme. De rundorme. Her er en, der ikke er færdig. Blækvart lugter. Godt. Hvad står der der? Krabbe er en... Krabbe er en... Kysser du din mor med den mund? Ja, er til, men ikke for nylig. Hej, skraldemand. Hej, Svampebob. Hej, Patrick. Du, Patrick, ved du, hvad det der ord betyder? Krabbe. Er det ikke ham, den røde, svedige fyr, du arbejder for? Ikke det ord. Det der ord. Hey, jeg tror godt, jeg ved, hvad det betyder. Det er en af de der sætningsforstærkere. Sætningsforstærkere. Man bruger dem, når man vil snakke fint. Du drysser dem bare over alt det, du vil sige. Og værsgo, så har du en dejlig sætningssandwich. Nu forstår jeg. Lad mig prøve. Goddag, Patrick. Nydelig dag i dag, ikke sandt? Ja, det er det, Svampebob. Denne dag er særdeles nydelig. Hvor har du dog ret, Patrick? Du har ret, Patrick. Min læber kribler helt fra saftigheden i denne samtale. Også mine. Det kribler, når jeg ler. Goddag, kunder. Hvilken dag i dag, hva'? Sagde han lige? Ja, det gjorde han. Hej, Patrick. Hvordan går det? Ganske godt, Svampebob. Jeg troede, det var en restaurant, ikke en havnekaj. Hør efter alle sammen. Dagens specialitet er en krabbeburger serveret i en sauce og grillet med nøjsommelighed. Og glem ikke at bede os om at fritterne. Det skal være os en fornøjelse. Hej, Blækvart. Hvordan går det? Hvilken dag, ikke sandt, Blækvart? Jeg forstår det ikke. Den fyr har jo talent. Han behøver da ikke at arbejde sort. Lad os gå et sted hen, hvor der er mere familievenligt. Maksimal kapacitet. Den knasende krabbe er helt tom. Alle mand på dæk. Stæng yderdøren. Beskyt kasseapparatet. Find godterne frem. Blækvart. Hvor er alle mine dejlige betalte kunder gået hen? Sømændene her har åbenbart lært et nyt ord. Og Svampebob har lige sagt det i højtaleren. Nå, hvad var det? Hvad sagde han? Han sagde... han sagde... Hvad? Svampebob og ven, kom herhen og stå ret. Jeg burde lade jer to male den knasende krabbe, når I taler sådan. Men herr Krabbe, vi brugte bare vores sætningsforstærkere. Ja, det er fornemt sprog. Der er ikke noget fornemt ved det ord. Du mener... Ja, det. Hold så op med at sige det. Det er et grimt ord. Grimt ord? Ja, det kan I tro. Det er det 11. grimme ord. Der er faktisk 13 grimme ord, man aldrig nogensinde bør sige. Mener du ikke, at der kun er 7? Ikke hvis du er sømand. Wow, 13. Det er mange grimme ord. Okay, gutter. I må love mig aldrig nogensinde at sige det ord igen. Det lover vi.